Bing, vågn op. Det er dag 2 på musicalen. Dag 2, bro. Hvad laver jeg? Hvad så alle sammen? Nu sidder jeg her sammen med Anders Mathiasen, manden ham selv. Goddag, Anders. Goddag. Jeg vil lige stille dig et par spørgsmål. Er det helt okay? Jamen, det er bare i orden. Du kommer. Det er fandme godt. Så det første spørgsmål. Nu er du jo skuespiller. Ja. Hvad har I lavet indtil videre? Jamen, lige nu der har vi jo øvet vores replikker. Scene 1. Så det går godt. Det er mega lækkert. Mega lækkert, ja. Svar, Anders. Hvad er jeres planer for i dag? Jeg tænker, vi skal jo det godt igennem med statisterne også. Og ja, det skal nok blive godt. Virkelig godt svar, Anders. Og så her til sidst vil jeg spørge om, hvad har været den bedste ting ved musicalen indtil videre? Det er nok fællesskab. Alle er med. Alle hygger sig. Nej, det var lige det, vi havde brug for at høre. Tusind tak, Anders Mathias. Så lidt. I dag sidder jeg med Lukas Lindor, Hunkjær Andersen, og vi vil lige stille nogle spørgsmål. Så hvad har I lavet i dag? Jamen, indtil videre så har vi øvet nogle sange. Indtil videre så har vi øvet den første sang, og så er vi lige gået i gang med en til. Yes, og hvad er jeres fremtidige planer i dag? At lave nogle flere sange. Yes, og har det været sådan... Har det svært? Har det været let? Midt imellem? Det har været svært. Det har været svært. Hvorfor det? Fordi at der er meget, man skal nå at lære. Fedt sagt. Hej alle sammen. I dag der sidder jeg sammen med Ida Grøn Møller. Hej. Pænt goddag. Jeg vil lige stille dig nogle spørgsmål. Ja. Hvad har I lavet indtil videre? Vi har øvet de forskellige sange, vi skal synge. Altså, vi øvet de forskellige stemmer. Mega fedt. Hvad er jeres planer for i dag? Vi skal nu øve alle solerne igennem. Okay. Alle forskellige. Fedt. Hvor svært har det været? Det er ikke også svært endnu, men det bliver nok svært, når vi skal lære det. Mega fedt svar. Tusind tak, Ida Grøn Møller. Vi kommer herover til kostymeafdelingen fra Mathilde, og vi vil bare lige spørge, hvad laver I herovre? Vi laver kostymer til alle, der skal være med på scenen. Og hvor langt er I nået her? Der er i hvert fald en del mere, der skal gøres, men vi er på vej. Tak for det. Vi står herovre i indgangsparti, når man kalder det. Og vi har Cecilie Jolgjørn her. Og vi har et spørgsmål her. Hvordan går det med det? Det går rimelig godt. Vi har en lang liste i dag, men godt med. Det er super. Og hvad er jeres tanker? Hvordan kommer det til at hedde? Vi kommer til at have en port-agtig sti, hvor man kan se den mørke side, den onde side, og så på den anden side, se den lyse side. Ja. Så vi har brændt et træ, og så har vi et helt plads knyttet træ. Katja, yes. Det var det fra